billedet her er malet på en plade af poppeltræ, som var det træ, man mest brugte i Italien i 13, 14 og 1500-tallet til at male på. Malingen er det, vi kalder ægtemper, og det vil sige, at farven er blandet med æggeblom i stedet for med olie. Den blå farve i Madonnas kappe er falmet noget med tiden, eller er blevet noget dekomponeret. Og man kan for eksempel se, at folderne er forsvundet fuldstændig, folderne i stoffet. Vi ved alligevel nogenlunde, hvordan det har været, fordi maleren har indridset nogle hjælpelinjer i overfladen, der hvor folderne skulle males. Baggrunden har han forgyldt med bladguld, og på grund af slidet, så kan vi se størrelsen på de enkelte guldblade. Og det er meget sjovt at se, at de har eksakt den størrelse, som guldbladet har den dag i dag. Billedet er jo malet i 1300-tallet, som var tempermaleriets storhedstid. Allerede 100 år senere var man begyndt at male med oliefarve i Italien. Men der var nogle få malere, som blev ved at holde fast i den gamle metode. Og en af dem var Andrea Mantegna, som vi kan se i hans billede af den lidende Kristus.